Mugio er jo en moderne gardinforretning, hvor vi laver en hel del udvendig solafskærmning, vi laver indvendig solafskærmning, og er også lige begyndt at lave traditionelle almindelige gardiner, hvor vi har fået vores helt egen gardinkollektion. Markiser laver vi en hel del af, og det foregår selvfølgelig alt sammen udvendigt. Det kan være almindelige terrassemarkiser, det kan være udvendig screen, alt sammen for at tage sollys ind i de pågældende rum, hvor man hænger det udenpå, for at forbedre indeklimaet. I huset, som vi sidder i her, har vi monteret indvendig solafskærmning i form af panelgardiner med transparent stof, så man stadigvæk bevarer udsigten, som kunden her også har. Vi har lavet et stort solsejl på en tagterrasse, og vi har lavet nogle screenløsninger på nogle almindelige lodrette vinduer. Primært for at tage sollys og forbedre indeklimaet rent varmemæssigt. Jamen, ved vinduet her er netop monteret et udvendigt screen, som når solen skinner, så kører det automatisk ned foran vinduet. Man bevarer stadigvæk udsigten, så man kan kigge ud, men man får ikke alt det generende sollys ind. Når det blæser for meget, kører solafskærmningen selv op, og hvis solen forsvinder, kører det ligeledes op. Men man kan altid manuelt selv overstyre funktionerne, så man selv er herre over, hvad der sker. Solsejlet, der er kommet op her på terrassen, det fungerer også med sol- og vindstyring, så når solen skinner, så kører solsejlet ud. Hvis solen ikke skinner, eller det blæser for meget, så kører solsejlet væk. Hvis man har nogle ønsker og nogle behov til noget solafskærmning, så kan man trygt henvende sig til os. Vi har alle idéerne, vi har alle forslagene, vi har også de rigtige produkter. Og ydermere har vi sidst fået gardiner i vores taske, så vi også nu tilbyder almindelige gardiner, hvis det er i den retning, løsningsforslaget skal gå. Mugio finder man på Vejlevej nummer 344, hvor vi har vores showroom. Man finder os på internettet på www.mugio.dk, og man er også meget velkommen til at kontakte os per telefon, så kommer vi meget gerne ud og råder og vejleder om køb og indretning med solafskærmning.